Det er noget pis af det, mand. Det er noget pis. Søndag den 15. august. Ja. Campingplads lidt uden for Paris. Styrtende regnvejr. Det er noget lort. Det er en pis irriterende. Men det er nice at være på en roadtrip. Skulle vi prøve at åbne en gang? For en petit demonstration, hvis jeg ikke... Ja, det er flot. Ja, tak skal du have. Nu filmer jeg bare ud. Jeg kan overhovedet ikke se, det regner. Og måske kan man sætte det til ham. Det regner rigtig meget. Det har det gjort siden... Klokken 10. Nej, klokken 12 i går. Klokken 12 i går aftes, da vi gik i seng. Nu klokken... halv tre. Det regner stadigvæk. I morgen skal vi efter planen sightseeing i Paris. To the max. Og det er fandme gå hurtigt. Så vi skal fandme nå en masse ting i morgen. Og vi glæder os rigtig meget til at komme ud i det dejlige franske vejr. Hvor det vejr, vel? Hvad? Hvor det vejr? Ja. Det er rigtig lort vejr. Ja, man kan også suge. Det var det fint.